Hej til YouTube, og velkommen til. I dag har jeg tænkt mig at lave starte en display over det her spil, Adventure Quest World. Jeg tror måske kommer der et link, hvis jeg husker det, kommer et link i beskrivelsen, så jeg kan gå ind. Det er et online MMORPG-spil inde på internettet, I bare kan skrive Adventure Quest World. Men her er jeg her, og jeg hedder Julegaming, så jeg synes bare, vi skal komme i gang. Så er der sådan nogle slim, så man har sådan nogle spil her nu, man kan bruge, når man slår sig. Yeah. Så vi dræber bare lige nogle af dem her. Jeg så ikke helt. Så blev det level 2. Ja. Og man kan også sådan, man har et map, så man kan gå frem og tilbage sådan her mellem steder sådan. Så kan man også købe nye våben og nye classes. Jeg har Warrior class. Ranget står der jo der, står der deroppe, hvis I kan se det. Ja. Yeah. Okay, jeg viser jer lige, hvad jeg mener. Skal man battleren. Det er det sted her. Ja, så kan vi gå hernede. Jeg skal lige loade. Så går vi herop. Grunden til, at den der flyvende blå ildting, det er fordi den ikke har loadet de andre spillere. Og ja, så går vi herind i shop. Weapon shop. Så kan vi se, så er det sådan nogle våben. Jeg har ikke råd til nogle våben endnu. Man kan også klare mission og sådan noget, men ja. Jeg har ikke råd til noget som helst endnu. Så kan vi hvor kan vi gå hen? Nej, der er et sjovt sted hernede. Så venter vi lige. Og forkortelse af det spil, der er mange, der også bare kalder det AQW, altså forkortelse Adventure Quest World. Så er det sådan et underligt hvidt sted det her, med sådan nogle hvide monstre, som I nok kan se. Eller hvad fanden det nu er. Så dem dræber vi lige nu med. Og ja, man kan være warrior, som jeg er, eller man kan være magimand, altså magier, mage, eller healer. Der er en til, som jeg ikke kan huske. Men ja, så hvis vi prøver at gå herop, så kan vi gå op på skibet. Så sådan en drageting. Den prøver vi lige at se, om vi kender. Og her står mit liv, og alt det der mana. Dens liv, dens mana. Og så her, hvad den hedder, så står der så monster der. Og 2 sekunder. Så. Nu fik jeg sådan en armor. Så prøv der. Så kan vi så. Det er member eller VIP, sådan man kan købe for XP. Så har jeg fået den her rustning. Den kunne jeg tage på, hvis jeg har det VIP-medlem. Men det er jeg altså ikke. For det gider jeg ikke bruge penge på. Så fik jeg sådan en hjelm. Lad os se, kan jeg tage den på? Hvad er det? Sådan en hjelm. Ja, den kan jeg godt tage på. Se, nu har sådan en hvid hjelm på. Yeah. Og de ting man får er at dræbe monstre. Dem kan man så sælge i en eller anden butik. Så bliver det 3. Hos en eller anden shop-agtig noget. Så kan man sælge det. Og ja, hver gang man går level up, så kan man
have mere liv, og ja, okay. Ham der, hvis I kan se ham med den der kæmpe kappe der. Jeg tror måske han er VIP-medlem. Det kan godt ligne lidt. Jeg tror sekunder, jeg kan lide. Kan man sælge den? Kan man måske. Og man kan faktisk også klare quests, altså missioner. Hvis nu at... Nu er lige jeg nakket den der. Og så fik jeg den ting. Shotgun. What? Våben. Hvad er det? Nyt våben. Okay, så slår han med den. Altså, jeg har ikke spillet særlig meget. Det er der. Ja, okay, han slår med den. Underligt. Jeg synes godt, de kunne lave sådan en skyd med den. Men ja. Nu går vi så til... nej. Hvis vi går hen i starten af det her sted, så kan vi måske... Jeg er ikke helt sikkert. Jeg ved det ikke helt, men... Så 2 sekunder. Der er måske... Ja, ham her. Men ham kan man klare quests af. Legendary. Og så er altså noget... der... Okay, jeg prøver lige at klare den her mission. Det kan godt være nogle gange, når man trykker hernede på sin spil, så lægger det lidt sådan, man ikke kan bevæge sig eller et eller andet. Men ja. Men jeg er ikke helt sikker, om er det dragen, man skal dræbe for at klare den mission. Det prøver vi lige. Der. Er det... Okay, en hvad? En hideout map. Så kan du se her, hvad de skader sådan. Det skader ikke så meget. Jeg vil foretrække. Ja, jeg foretrækker bare mappet. Eller vel, når jeg lige har... Altså sådan, når man er gået i gang med at nakke en eller anden, så kan man altså ikke... Så er det altså ikke, fordi man bare kan løbe væk igen. Det kan man altså ikke. Hov. Fordi så vil den så bare følge efter en. Og det er tilfældigt, hvilken den angriber på, når man er flere om at nakke den. Eller den, når en eller anden. Og nu dør jeg, så kan jeg også vise det. Jeg har kun 8 liv. Nej, døde ikke. Jamen det er jo bare perfekt. Okay, jeg prøver lige at vise jer, hvad der sker, når man dør. Fordi herover på den her ting eller noget, der dør man. Eller ja, i mit level. Men jeg vil lige sige en ting, at det her spil, du skal ikke bruge piltaster eller noget som helst. Du skal kun bruge musen til at trykke, hvor du sådan går hen, angreb. Og der er nogen, der ikke kan nakke den her drage. Det vil jeg da lige hjælpe med. Det er dem, jeg mener, jeg vil dø ved. Men nu er der så nogle andre, der er i gang, så burde det kunne. Der fik jeg et sværd. Det er det her. Meget nice. Se, nu har jeg et sejt sværd. Hvis nu jeg lige prøver at vise jer, hvad der sker, når man dør. Okay. Det er faktisk et nice sværd, jeg lige fik skaffet mig. Heldigt, jeg kom der. Og vi går altså bare fordi vi er dem der, vi gider ikke dræbe alle sammen. Og herinde, der er sandsynligt for, at man kan også få deres sværd. Ikke, dem kan man også godt få. Men nu vil jeg bare lige dræbe lidt drager. Det var meningen, jeg skulle vise jer, hvad sker der, man dør, men det får I så at se, når jeg dør, fordi på et eller andet tidspunkt dør jeg. Der gik level 4. Her kan vi se level 4. Hvor meget XP vi har, hvad vi mangler. 10%.
Det er for at gå rank op, altså i min klasse. Skal vi tage chancen? Ja, vi tager chancen. Eller vi hjælper ham med at nakke den der. Okay, det er dumt. Nu har jeg 2 efter mig. Jeg smutter. Jeg kan jo... Nogle gange kan man det der. Det er faktisk ikke altid. Hvis nu vi lige tager en smutter herover. Nu viser jeg så, hvad der sker, når man dør. Medmindre jeg er meget, meget heldig, og så nakke den. Men det sker nok ikke i det low level, jeg er. Ja, hvis jeg er rigtig heldig, så kan det godt. Hvis den bliver ved med at misse på mig, og så... Ja, og jeg quitter den, eller et eller andet random. Nu har jeg så ikke mere mana, jeg har kun 7, det lader så automatisk. Når man lige har nakket en eller ikke et eller andet, så kan man trykke på det hjerte der. Så sætter man sig på hook, så healer man liv, og man healer mana. Det er faktisk sådan, okay, der døde. Det er sådan noget, at... ja, så står så respawn ind, så skal du klikke respawn. Så er respawn det sted, hvor du døde. Yes. Nej, ikke den der. Den deroppe. Og så den der. Oh my god. Jeg havde bare noget lækkert det der. Så bruger man sit spil. Så står man bare sådan. Og jeg ikke kan noget som helst, mens den bare kan nakke en. Se det der. Det er mega lol. Her er man så miniatyr. Eller det er man ikke, fordi de viser, at det her. Så kan jeg ranke op. Nu har jeg en ny spil. Ja, yeah, det er sådan set. Så kan jeg bruge den, ikke? Det er meget nice. Du kan også godt bruge tallet til at bruge jeres spil. Men, ja. Når jeg lige nakker den her, så tager jeg til Babylon. Altså. Nu har jeg spillet for meget Minecraft, men altså Spawn. Hvis man kan sige det på den måde. Godt så. Så trykker vi her. Bum. Bum. Så kan jeg også lige vise det der. Så kan vi her. Hvor vi kan se det. Så sætter han sådan noget sådan der. Og herude er der sådan alt muligt. Heroppe til gengæld er der nogle gange sådan en tingest. Hvor du så kan sådan en shop som ikke var for evigt. Hvor du kan købe alt muligt sygt. For mega mange penge. Men ja, det gider jeg ikke vise endnu, fordi jeg kan alligevel ikke købe det. Men det var det for den her gang, YouTube. Vi ses i næste episode af Adventure Quest World. Eller bare AQW. Men i hvert fald, det var episode 1. Vi ses, YouTube.